Stå røven i sædet og gå i gang. Denne mand er Bendel. En kendt mand på arbejdspladsen. Den uofficielle sikkerhedsrepræsentant. Der er ikke nogen grund til at kalde en skov for en spade, når man selv er en brandslange. Klog, erfaren, effektiv og meget, meget hurtig. Han kender alle smutvejene. Jeg hedder BND. Jeg er brolægger. Jeg er lige ved at sætte nogle sjavser her. Det er puslespil for proffer. Men hvad med sikkerheden? Sikkerheden? Her! No problemer. Så spørger du om, hvordan sikkerheden er her. Nu kan I se. Han har hjelm på, ikke? Og så kan man sige, reglerne foreskriver, at man skal have hjelm på hver dag. Ja. Hvorfor har du så ikke hjelm på, BND? Nej, det har jeg ikke, fordi det skal gå stærkt. Prøv lige at se den her. Sådan der. Så sætter vi sten. Hey, så sætter vi sten. Hey, hey. Man skal have hjelm på. Men man skal også køre 130 på motorvejen. Det er ikke altid, man har tid til det, vel? Det er jo ikke en glasbutik, vel? Så der skal slæves noget hver dag, og det kræver nogle af de her. Så kan man smække sig ned på knæene, og det er jo op og ned nogle ture løbet af dagen, så kan man. Så kan man selvfølgelig bruge nogle knæbeskytter, og hvad har vi, men det er mange ture op og ned hver dag, og det er jo ikke nogen ishockeykamp, det her, vel? Ej, det er klart, der skal flyttes nogle kilo løbet af en dag, og nu er jeg i træning til at gøre det, og der er også en akkord, der skal overholdes, ikke? Og det kan godt give lidt ondt i ryggen, men det skal bare arbejdes væk. Og det er jo ikke børnearbejde det her, selvom man godt kunne tro det. Ja. Skal vi flytte den? Ja. Sådan der. Ja. Ups, så mangler lige en halv her. Så kan vi starte forfra, når vi sådan lægger puslespil her. Ej, bare roligt. Men det her styr på det. Det er jo, selvom det er puslespil, så er det jo puslespil for voksne, ikke? Så vi skal bare have den rigtige størrelse, så kan man bare lige hakke en sten over. Sådan her. Hvilke er det med? Sikkerhedsbriller. Nå, det kan da godt være, jeg gerne vil have dem. Det er snart nytårsaften, jo. Men når man hugger sten over, så er det altså farligt for den, der står rundt omkring og kigger på, og ikke laver en skid. Det kan være, at du skulle tage to briller på. Jeg kan nok se, når jeg hakker på den her sten. Så kan jeg være at se, at stensplinterne flyver til alle sider. Det er jo meget farligt for dem, der står omkring. Tyngdeloven, den kan være sten til jo. Den går nedad. Så passer brikkerne. Ej. Sikkerhed mig der, og sikkerhed mig her. Altså, der skal bestilles noget, ikke? Og så kan det da godt være, at det knirker lidt i knæen eller i ryggen og så videre, men hvad? Ja, gud, det er jo ikke noget, som en halv dyboner en halv time på den anden side ikke kan klare, vel? Og så er der knæbeskyt og hjelme og hvad har vi, men hvis man ser så omkring, der sker jo ikke noget her, altså. Det gør der virkelig ikke på ære. Så kan man snakke om bilos og klimaforandringer. Hvad skulle de så sige i Kina? Nej, det er jo klart, at når man sådan er brolægger, så kommer man jo langt omkring, ikke? Der skal jo sætte sten både i byer og på landet, ikke? Og så er der selvfølgelig også nogle sikkerhedsting, man lige skal tænke over, så det er vigtigt, at der lige er noget afskærmning, hvis man sådan en kofanger, den slår altså hårdt, når den først krasser til. Så er det jo klart, så bliver der snakket meget om det her med bilosen. Der er alle de her biler som oser og så videre. Det går vi så i hele dagen, men der kan I se løsningen her. Darth Vader-hatten, som vi kalder den, hvis I lige ser. Ja, det er det der måske lige til den overdrevne side, men man skal lige tænke over det, er helt sikkert. Hvad tænker du har glemt? Du har glemt livrem og seler. Nå, skal vi smutte? Ja, 2 sekunder. Tak.